har sagt, du ikke skal ringe. Jamen, vi skal spille noget rock and roll. Jamen, men problemet er jo, hvis jeg spiller så meget som en tone forkert som minister, så er jeg direkte i samråd. Ja, nu siger du forkert tone. Kan du huske den der video, du sendte til mig? Den der med Danmarks indsamling med Charlotte Dyremose? Min guitar er stadigvæk deprimeret. Altså, den kan ikke spille en ren G-tone mere. Jeg kan godt se, at man kan ikke lade så smukt et instrument lide. Det går ikke. Jamen, det går ikke. Altså, så vi bliver nødt til at gøre noget. Er du klar? Jeg er klar. Sådan. Så har vi en aftale.